Du skulle også være sådan lidt hård for at have en ghettoblaster og tage den med ud på gaden, fordi hvis ikke du var det, så blev du nok bare røvet i virkeligheden, ikke? Jeg hedder Magnus, og jeg samler på ghettoblaster fra 80'erne. Det er den bedste og måske også største ghettoblaster, JVC har lavet. Den har jeg købt på et loppemarked. Jeg ser sådan det her lille udsnit af den stikke ud under sådan et bord. Jeg kigger rigtig meget på nettet på den her. Ah, måske lige snakke med faren og sådan noget, og så ved man godt, nu kommer far. Det er sikkert hans fra barndommen og sådan noget. Han ved godt, hvad det her koster, ikke? Jamen, den har jo stået der hele weekenden. Du kunne få den for 100 kroner. Det var bare det bedste køb, jeg har lavet nogensinde i hele den tid, jeg har samlet, tror jeg. Jeg tror, at sådan en radio som den her på det danske marked vil nok være en 2-3.000 kroner. Det var nogle flotte sådan objekter. Sådan, de har sådan en fed æstetik og nogle gode knapper. Du kan godt blive lidt forelsket sådan en lyd, sådan en båndoptager laver. Du skulle også være sådan lidt hård for at have en ghettoblaster og tage den med ud på gaden, fordi hvis ikke du var det, så blev du nok bare røvet i virkeligheden. Ikke? Hvis du nu boede i stuen i et eller andet projekt i Bronx, en eller anden ghetto, så kunne du have den her, den har sådan en motion sensor, så den starter sådan lyden af sådan en, det lyder som sådan en politibil fra 80'erne, eller sådan en ambulance, eller sådan noget, der bare sådan kommer susende. Ja, og så får man jo bare det ud af den, at ham, der måske har den, bare smider den, så går den i stykker alligevel. Det var det, jeg også ret godt kan lide, det er jo det der med, sådan noget, man skriver på dem, som jo ikke har noget med virkeligheden at gøre. Hypersound, hvad er det? Det er jo ikke nogen, der ved, men det har den her. Det begyndte ind i gymnasiet. Det var mig og så to af mine kammerater, som gerne ville begynde at sådan breakdance. Der var en, der skulle skaffe noget køkken-linoleumsgulv, som vi kunne breakdance på. Og så skulle vi have nogle hvide handsker, sådan knophandsker. Og så skulle jeg skaffe en ghettoblaster. Så det var sådan min opgave. Så der er det bare grebet om sig. Den her radio har jeg købt for 300 kroner. Fordi den er så sjældent, som den er også, så vil jeg nok sælge den for 1.500 kroner. Eller sådan noget. Altså, det er verdens største monoradio, og det i sig selv er meget fedt. Så den her, det er den radio, jeg havde, da jeg var lille også. Og den der lyd af at sætte sådan et bånd fra biblioteket ned i den, det er mega fedt. Den har jeg fået gratis af en, jeg gik på daghøjskole med. En værdi på den her er vel et milliard i affektionsværdi. Den vil man ikke kunne prissætte. Der er min kæreste jo ret fantastisk. Hun har jo fuldt ud accepteret, at det er sådan en ret stor del af mig. Jeg havde jo også min samling, før jeg lærte hende at kende, kan man sige. Så hun har altid vidst, at det var en del af det. En del af pakken. Sådan den her fra Sharp. Altså, den er mere avanceret end min stationære pladespiller. Hele det her midtersektion er bare sådan en stor sådan vertikal pladespiller. Ligesom kassettebåndet, så sætter du pladen ned. Og så har du en pick-up herinde, og en pick-up i låget. Du behøver aldrig vende dine plader om. Så den her er jo også ret fantastisk. Den minder lidt om sådan en Radio Sharp også har lavet. Den her har bare noget helt andet kørende for sig. Så bliver det helt bare lidt mere vildt. Det kan også være, at nogen har set den før i Madonnas musikvideo, Hung Up. Der ligger hun og ruller rundt på gulvet ved siden af sådan en her. Jeg smider også nogle gange nogle radioer ud, de sådan er helt ødelagte. Men så tager jeg de dele fra dem, jeg kan bruge. Sådan gamle knapper og sådan noget. Det er enormt godt at have. Antenner, kontaktrens. Det har virkelig reddet mange radioer. Jeg tager dem med ud, og så er det der. Så sidder vi sådan og hænger. Så putter nogle friske batterier i, og så tager ud et eller andet sted, hvis vejret er godt. Og så sidder man jo bare og hygger sig med det. Som nogle sommeraftener, som ligesom bare bliver sådan til en hel nat. Altså, jeg er jo ikke færdig med at samle endnu. Min datter på 2. Jeg er jo også begyndt at synes, at det er mega interessant. Så hvis jeg bare kan få hende til at blive ved med at synes, at det er fedt, så må hun jo gerne arve dem, altså, når hun bliver ældre. Så jeg tror, det er sådan en samling, der nok altid kommer til at være her på en eller anden måde.